Ja, kommentar af Otto Hesselbjerg Pedersen, eller en artikel i Den Nye Verdensimpuls 2012, nummer 4. Og der må frit citeres og kopieres fra bladet, og med kildeangivelser det her med gjort. Og det handler om Otto Hesselbjerg Pedersens artikel angående brug af betegnelsen Det Tredje Testamente. Der har her i tidsskriftet efterhånden været en del artikler, hvor forfatteren har argumenteret for, at der som betegnelsen for Martinus samlede værker og øvrige aktiviteter alene skal benyttes betegnelsen Det Tredje Testamente og ikke betegnelser som Martinus kosmologi eller for eksempel Martinus åndsvidenskab. Nedenfor følger nogle af mine tanker og overvejelser desangående. Selve betegnelsen for Martinus' værk i hans egen levetid. Jeg vil her støtte mig til Ole Terkelsens anden bog, Martinus og den nye verdensmoral. Emnet behandles af Ole Terkelsen i 13. kapitel. Værket Det Tredje Testamente. Jeg går ud fra, at Ole Terkelsen har konsulteret Martinus Instituttets historiske arkiv flittigt fra styk nummer 13-7 og frem efter behandles det aktuelle emne. I 1932 blev Martinus' arbejde forankret i Livets Bogs Byrå. Fra 1945 benyttes betegnelsen Martinus Åndsvidenskabelige Institut, i daglig tale kaldet Martinus Institut. Omkring 1959-60 går Martinus selv over til at bruge et mere moderne og internationalt udtryk for sit værk, nemlig Martinus Kosmologi. På de første 20 sider i foretagende Livets Bog 1932 bruger Martinus kosmisk i 12 forskellige kombinationer. Allerede i 1932 gav Martinus sit tidsskrift navnet Kosmos. I 1960 går Martinus ind for at bruge udtrykket Martinus kosmologi i stedet for Martinus åndsvidenskab. Selvom Martinus i de sidste 6 år af sit liv fra 1975 gik over til også at kalde hele sit værk Det Tredje Testamente, gik han alligevel ikke selv bort fra at bruge udtrykket kosmologi. Medarbejderen begyndte allerede fra 1956 at benytte udtrykket Martinus kosmologi i artikler, blandt andet Tage Buch og Mogens Møller. Allerede i 1951 skriver Martinus for første gang om et tredje og sidste testamente. Ja, og så er der lidt om menneskehedens udviklingsstadie osv. Og så videre i artiklen. Andre kosmologi-interesseredes refleksioner vedrørende det aktuelle emne. I forrige nummer af nærværende gode og interessante tidsskrift, altså Det Nye Verdensimpuls 3/2012, er der en lang artikel af Rolf Elving, Martinus' personlige elev, som egentlig var hans aftager, hvis det ikke var, at Rolf Elving bare er frisør og hellere vil være i Sverige. Tanker om Martinus' sidste store beslutning. I starten henviser Rolf til et foredrag, som han holdt på Martinus Center Klint i 1998. Jeg havde selv fornøjelsen at overvære dette på mindedagen den 8.8.1998. Som jeg husker det, viste Rolf også en del eksempler fra en hjemmeside, måske Det Tredje Testamente.dk eller www.tredjetestamentet.se. I oktober 2006 fik jeg forærende følgende katalog. Martinus, Det Tredje Testamente, introduktion til de kosmiske symboler og den samlede litteratur. Som det fremgår, indeholder hæftet farvefotos af alle de 44 symboler fra de 4 første symbolbøger med forklaringer. Disse forklaringer er, så vidt jeg ved, udfærdiget af Rolf Elving. Personligt har jeg haft god nytte af dette hæfte, der viser alle de dengang offentliggjorte symboler, ligesom hæftet har gjort god gavn i vores studiegruppe i Roskilde. Jeg har respekt for det store og uenyttige arbejde, som alle de personer, der er tilknyttet organisationen, Det Tredje Testamente, udfører vedrørende udbredelse og oplysning om Martinus' arbejde med den tilhørende undervisning. I august her i år var jeg tilhører i mindedagen i Martinus Center Klint. Jeg overværede blandt andet et interessant indlæg fra Alex Riel. Alex har i løbet af de sidste cirka 12 år skrevet omkring 10 artikler her i Den Nye Verdensimpuls. Jeg husker blandt andet hans artikel fra nummer 2 i 2003, fra videnssamfund til visdomssamfund. Alex efterfulgte artiklen med et indlæg om, at han havde taget initiativ til at oprette Institut for Holistisk Åndsvidenskab. Dette er nu ændret til Det Holistiske Universitet. Jeg kan umiddelbart bedre lide Institut for Holistisk Åndsvidenskab. Jeg synes, det lyder rigtig godt. Det Holistiske Universitet.
med undertitlen Et folkeligt universitet for nye verdensbilleder. Det kan være, det passer godt til danskernes jantelov. Nå, videre i artiklen. Jeg har gemt, og det er min egen kommentar af de her. Det har ikke noget med Otto Hesselbjerg Pedersens artikel at gøre. Den fortsætter vi nu. Altså Det Holistiske Universitet med undertitlen Et folkeligt universitet for nye verdensbilleder. Jeg har gennem årene haft flere interessante diskussioner med Alex på terrassen på Klint om kosmologiske emner. På mindedagen i år talte Alex om følgende emne: Hvornår bliver Martinus kosmologi populær? Ja, hvornår? Ja, jeg fik ikke noget helt klart svar på selve emnet, men Alex fortalte om sine erfaringer med at skaffe deltagere til det omtalte universitet. Hvis han for Martinus' værker benyttede titlen Det Tredje Testamente, var der næsten ingen interesse. Det gik meget bedre med betegnelser som Martinus' åndsvidenskabelige værker eller Martinus' kosmologi. Alex mente, at Martinus har oplyst, at de primært interesserede i hans værker er de humane materialister. Ja, og dem vil man jo, må jeg selv sige det, skræmme væk, hvis man kalder det Det Tredje Testamente. Det er jo problemet, at de mest udviklede, de er gået væk fra religionerne, de er blevet humane materialister, og så kan man jo ikke interessere dem med en viden, man kalder Det Tredje Testamente, for det er jo kun for de troende, og for netop de troende vil de jo sige, det er blasfemi. Vi har Det Nye Testamente, kom ikke her. Og de tror jo på dogmerne, det er derfor, de er troende. Så der er jo et kæmpe skisma, at Det Tredje Testamente, det vil tiltrække de troende, som er den gamle verdensimpuls. Og de vil jo netop kalde det blasfemi, fordi de tror på dogmerne og ikke på videnskabeliggørelsen, som Martinus' værk er. Det er jo et kæmpe skisma. Så de humane materialister, som er de mest avancerede, de vil jo ikke have Det Tredje Testamente, de vil jo have det at vide, det er åndsvidenskab, og det er fakta, og så videre, det er logisk. Det er jo det, de vil have. Nå, tilbage til artiklen. Mine egne refleksioner vedrørende det aktuelle emne. Da jeg i 1991 købte min første Martinus-bog, Livets Bog 1, hæftede jeg mig ikke særligt ved hovedtitlen Det Tredje Testamente. Det var først mange år, Det var først mange år senere, at betydningen heraf helt gik op for mig. Min interesse for Martinus' arbejder var blevet vakt via lytning til Sten Landsby og Per Brugs Jensens gennemgang af hovedtrækkene i kosmologien i Radio Lotus. Må jeg lige tilføje. Problemet er jo, at formuleringerne er lavet ikke bare til alle mulige forskellige mennesker, men til mennesker de næste 5.000 år, som det skal interessere. Der er det jo svært at komme med en præcis en, der skal inkludere alle disse mennesker i al fremtid i 1.000 år. Da jeg i 1991 købte min første Martinus-bog, Livets Bog, jeg mener, at Alex har ret i, at de primært interesserede i hans undervisning er de humane materialister. Det er jo hans erfaring. Det er altså de mennesker, der har udlevet det tredje hovedstadium, som nævnt i afsnit B. Og det var det midt af artiklen, som vi sprang over. Men som netop forklarer måske det, jeg var inde på med trosinstinktet, er jo degenereret hos de hos ateisterne, ikke, der netop er humane, men er bare avanceret ved at deres troslegeme er fadet ud. Som nævnt i afsnit B, og er klar til det fjerde stadium i deres udvikling. Disse personer har for endnu længere tid siden forladt det andet hovedstadium, altså det troende stadium har de forladt. Vi har nok alle på et tidspunkt i fortiden været dogmatisk troende og er blevet manipuleret af datidens præsteskab.
Det er vi nu blevet grundigt trætte af. Se blot her i nutiden på alle de mange skandaler, der oprulles i den katolske kirke. Martinus har også via sine analyser vist, hvor ulogiske de troende dogmer er, hvilket vi dog med vores intelligens kan godkende. Derfor bliver de personer, der vil være åbne for Martinus' analyser, ikke tiltrukket af betegnelser, der hentyder til noget religiøst som det tredje testamente. For mit eget vedkommende efter mange års studier af Martinus' værker, er jeg godt tilpas ved alle de tre i indledningen nævnte betegnelser. Og det var det tredje testamente, Martinus' kosmologi, Martinus' åndsvidenskab. Jeg tror, at Martinus i 1975 dels så tilbage på sit næsten færdiggjorte værk, og dels så de cirka, ja, nu kommer han til det, som jeg tænkte på, og dels så de cirka 3.000 år frem, altså indtil vi alle har fået kosmisk bevidsthed, og derfor er helt på det rene med hensyn til den endelige betegnelse for værket. Desuden tror jeg, at om for eksempel 500 år vil mange flere være mere åbne for denne endelige titel på hans værk. Ja. For mig selv personligt benytter jeg altid betegnelsen Martinus' kosmologi for min interesse. Hvis nogen spørger herom, dette gælder også for min familie, mine venner og for den almindelige omgangskreds. Hvis jeg tidligere på mit arbejde i DSB Bane Danmark havde brugt en af de andre betegnelser, ville mine ingeniørkollegaer nok have tænkt, nu rabler det vist for Otto, og mine overordnede ville måske have ført lidt nøjere kontrol med, om jeg stadig holdt mig inden for mine økonomiske beføjelser og fulgte alle de udstukne retningslinjer. Yeah.